Hvad skal jeg snart have en ny fjernsyn? Forsvundne skat, land. Sjælland. Ja, det er mega underligt. Se her. Æble. Og de sover på sådan nogle her. Den her møbel over. Men vi kan ikke blive her. Vi skal finde en anden vej at komme ud. Så. Vinduet? Jeg tror, vi skal ind til badeværelset igen. Og så finder vi ud af noget, ikke også? Ej, det her vindue kan vi ikke åbne. Vi må hellere gå tilbage igen. Ja, ja. Skal der op. Prøv. Yeah. Hjælp! Nej, det tror jeg. Hvor er det godt, at du er i live. Vil du gifte dig med mig?